alle sammen. Velkommen til denne her video. Jeg har siddet inde på mit værelse. Jeg har bare siddet og kigget lidt på telefon. Så vil jeg bare filme en vlog. Og jeg ved godt, jeg har fået så krøller. Og det plejer jeg ikke at have i mine andre videoer. Det skal jeg have. Fordi at jeg lavede sukkerkrøller i går. Nu står det stadig mig lidt. Men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Jeg har bare fundet på noget. Jeg vil bare rigtig gerne lave en video. Like på den her video. Like. Så elsker jeg. Så er I nogle gode fans. Jeg har også tabt 2 tænder. Mine 2 fortænder. Jeg har tabt de der 2. Selvom der er vokset op, så har jeg tabt de der 2. Så jeg har kun tabt 4. Min mormor er kommet. Nu går jeg ned til alle de andre. Okay, der så ingen inde i stuen. Så skal jeg ræge min hunde. Nu går jeg ud og ræger hundene. Her er min hunde. Nu skal jeg bare lige finde tingene. Den lille, den hedder Frost, og den store, den hedder Nale. Vi ses lige om lidt, når jeg lige har vendt kameraet. Nu er jeg kommet igen. Tak for I så med. Hej hej.